Kære konfirmander, det er efterhånden længe siden, vi har set hinanden. Vi håber, at I på trods af coronaen og alt det, den har ført med sig, har haft en glædelig jul. 2020 har været et mærkeligt år. Et år, der har vendt op og ned på alt for os alle sammen. Vi er alle lidt under corona. Ikke bare alle dem, der er blevet syge og blevet indlagt på hospitalet, dem, der er døde, og alle deres pårørende, men også alle os andre, der har forsøgt at navigere i et helt nyt farvand. Vi har alle oplevet, hvor skrøbeligt livet det er, og hvor ensomme vi kan blive, når vi ikke kan være sammen med alle dem, vi elsker og holder af. Vi håber, at det nye år må blive helt anderledes. Vi håber, at det nye år må blive båret af den tro, det håb og den kærlighed, der altid gør livet værd. Nu vil jeg gå ned til Charlotte, så vi kan tænde lys for jer og tænde lys for det nye år. Kære konfirmander, nu står vi lige her, hvor I plejer at tænde lys. Og i dag, der tænder jeg sammen med Søren et lys for jer. Og vi husker på, at her i kirken, der har vi den største fortælling, som er lyset og fyldt med håb og glæde. Og vi håber det bedste for jer i det nye år. Og husk, Jesus har sagt, jeg er verdens lys. Den, der følger mig, skal aldrig vandre i mørket, men have livets lys. Rigtig glædeligt nytår til jer alle. Vi glæder os til at se jer igen og ønsker jer rigtig godt nytår.